Hvad skal vi ud og køre i dag? Cooper Grand Prix, ja. Ja. John Cooper Works Grand Prix. Det er da spændende. Ja. Det er helt fint at sidde. Vi kører så fint, gør vi. Og stille og roligt, ja. Men jeg prøver lige at gå og se, om den vil starte her. Det vil i hvert fald låse op, så det der, hvor det kunne høre centrallåsen også køre, ja. Ja, bare gør det. Prøv lige vent med at fyre op, det skal lige være klar. Jeg skal også lige have lagt alt det om. Jeg siger nu, ja. Cooper Grand Prix, ja. John Cooper Works Grand Prix, ja. Og der var ikke ekspresfunktion på førerruden her, men jeg går lige ind. Det lyder da fint. Ja. Det er ikke monovisker i sådan en lille bil. Nej. Og så er den jo kompressorladet, ligesom de normale er, de er 50, og hvor den så bare har i stedet for vand til luft, eller luft til luft interkugler, så er det jo vand til luft interkugler. Hvor lukker man vinduet op? Det gør man her inde i midten af konsollen, der er de der flygelkontakter, ja. Det var det, jeg lige efter. Ja. Ja, man kan ikke se, hvor vej du pinker, fordi de er væk vej. Ja. Så det var da meget nemt, at du sagde det. Ja. Åh, oh, lige skuret, lige skal bremses igennem. Ja. Det er også fint nok, du er første pilot. Ja. Det var også meningen. Det var vildt. Ja. Sportsudstødning på, jo. Ja. Der er jo 200 heste, og normalt har sådan en her, den har 163, mener de har normalt, de standard Cooper, ja. Ja. Og også mærke, det er lidt, altså lidt hårdere undervogn også, og så. Ja. At den er sådan mere fucked og sådan mere badass, ja. Mm. Mm. Så tror jeg, der er bare så lys på den, de baglygter der. Ja. Vi er jo ikke selv gennem, hvor vi andre ned. Ja. Og der er været kommet varme lige så stille, inden der blev kølevandet. Ja. Der er så ikke olietemperaturmåler i sådan her. Men man siger jo, når kølevandet er blevet varmt nok, så skal man stadig lige køre stille sådan nogle minutter efter der, og så er det jo for at være sikker på, at olien er helt varm også. Ja. Den der kilometer i time, det står der hernede. Ja. Kilometers power, ja. Ja. Det er bare tæt slut på motoren, ja. Hvis den er varm nok. Det er den efter den, ja. Men hvad vil det sådan, så bliver den det være lige sådan gennemvarme, når man akser af stille og roligt. Bare ja. Ja. Bare fordi der. Ja. Lave lidt.
også aldrig heller kørt på motorvej sådan en her. Hvad er det, har du fået nu? Hver, ikke engang den standard, det er sådan en Cooper S'er, eller hvad du? Nej. Og så kan jeg huske radiostænger hernede her. Ja. Det er vigtigt. Ja. Så er det den også helt drevvarm og sådan når vi lige har kørt lidt. Ja. Det er meget vildt, der er ikke min bagsæde i. Der er kun det der trådstiver der. Ja. Sådan, hvor man også kan bruge det som HC-stang her. Det er jo nok fordi den viser, at jeg bare så slået væskerne til. Ja. Men der er faktisk ikke nogen bagvindelsvæsker, det har de jo så taget væk fra spare væk. Så der er ikke engang noget væskertræk i baggrunden, er jeg rimelig sikker på. For nu når det er en racer, eller hvad man skal sige jo. Ja. Vi er bare en her. Ja, det kan jeg med jer. Ja, det er jo sådan en rejseplads, der kommer, der kommer ikke noget. Det er vi også, fordi jeg skal tisse. Ja. Så kan jeg lige lave træk hurtigt fra restepladsen af op til motorvejsafstedet her. Den er her til. Ja. Jeg skal også lige mærke, om den har nogle bestemte sådan, karakteristikker, om den momentstyrer eller et eller andet, når man accelererer hurtigt og sådan noget. Altså, for, ja. Ja. Han holder rigtig pænt om der. Så kan vi jo køre udenom, om den holder som en idiot der. Ja. Jeg kan stå lidt på den her. Det var altså vildt, der stod derude. Ja. Når man sidder med vinduerne op, så kan man jo virkelig høre den der kompressor og sådan noget, den der Roots kompressor jo. Ja. At man kan jo sagtens høre, at det ikke er turbo, det er simpelthen kompressorvin, der kommer. Ja. Ja. Den her. Ja, den momentreagerer ikke. Den kører faktisk meget smidigt og sådan. Ja. Fuck, det var da helt. Og den lyd der, den gør det bare, endnu bedre. Ja, det er meget. Så er det ikke været noget særligt. Men fordi lyden er der. Ja. Og ja, den sådan, føles ikke sådan farlig og sådan, men stadigvæk rigtig sjov at accelerere i. Ja. Den kan jeg sagtens håndtere. Ja. Ja, det er ikke sådan ligesom et golf. Jeg kan hellere vende om og køre den anden vej igen. Ja. Men det er ikke nogen go-kart eller hvad? Ja, den kører rigtig fint. Den føles rigtig fed at køre i. Den styrer lækkert og god undervogn og alt det der jo. Og en god kopholder. Ja. For en gang skyld. Ja. Når man tænker på den BMW nærmest. Ja, det er det, ja. Men tricket er, at du skal trække to gange i håndtaget, når du skal ud, ja. Nå, det er ja. Ligesom nuselmen nærmest. Ja. Meget suppe er der det der. Er lige nok. Ja, vi kan lige tage nogle landvejer, så får du den, ja. Ja, vi skal bare tilbage igen. Ja. På den anden måde. Ja. Og jeg ved godt, vi er på McDonald's, så er det bare til højre. Ja. Mod Ry og sådan noget. Ja. Vi har bare kørt til Skanderborg. Vi har jo Skanderborg for det før. Hvad vil du gøre med vinduerne dernede her? Ja, det kan man lige godt med den gode lyd. Ja. Bum. Ja. Perfekt antal hester også og sådan. Altså, man har nok til altså, at have det sjovt og sådan, men det er ikke sådan, hvor man... Og det er sådan helt livsfarligt, hvor man bare med en kort acceleration, så var man nærmest i fængsel eller sådan noget, altså det. Hvis den er enormt ved grønnen, så må du lige til brum med ham der. Mm. Kan jeg nok flytte det. Mm.
Og det kan du med den her bil her. Nu. Bum bum. Ja, du kan dele den til mig på Google, du. Det er jo det, jeg gør. Ja. Men det kan den ikke. Ja. Men det har jeg prøvet først. Det må vi lige kigge på, når vi sidder i min semester igen. Ja. Det var bare lidt, det her. Ja, men jeg skulle godt høre kompressoren også udefra lidt, at den ligner godt der. Ja. At det ikke turbo er. Og jeg kan også mærke, at der er den lige. Det er meget lineært, den lægger kræfterne og sådan noget, at der er ikke noget turbotøvende eller noget den, fordi der jo ligesom ikke er turbo der i den her. Ja, super mod skaller. Ja. Tænker jeg også, ja. Meget fed slede det her, ja. Ja. Det er lige før, at vi kan blive skyldet med speederen eller sådan noget. Mm. Det er jo lige hernede i speederen. Ja. Hvis det var. Ja. Det bestemmer du. Det er skuteren for oven lige noget at kigge på. Ja. Og alle de skuterpiste der, ja. Ja. Hvad er for den her? Der var jeg lige tænkt, at vi kunne lige så godt lige køre den ned og smutte. Ja. Ikke for at kigge eller noget, bare for at... Ja. Fuck, jeg har startet på en fin måde, jo. Ja. Han er en rigtig... Han er ikke en rigtig rum. Nej, det... Han er en helt gamle. Ja, en 955, som vi også bare hælder af, ja. Helt gamle, første karriere. Ja, det er også den, der hedder en 955, faktisk. Ja. Det er bare sådan der, at speedline er. Ja. Og pladerne? Den var på prøveplader på Porsche. Så den var også ude at prøve. Det er nu sgu nogle gange. De var jo også kun bag på prøveplader, ja. Og de er jo faktisk lukket speedline. Og de er døde, eller hvad? Ja. Helt døde? Ja, helt døde. Det er der, de har været jo. Ja, så kan vi lige holde ind her, ja, og så kan vi skrive nogle billeder. Ja. Måske det er oppe i skoven på det. Ja. Der er noget skov bagved. Skrive nogle gode billeder af den. Ja. Dem kan jeg bare godt sende mig. Jeg sidder bare og tænker, kigger på telefonen. Jeg er så vant til det her efterhånden, det er så fucking sjovt. Så vi skal også skrive dem med min, for den kan jeg godt sende til dig. Med videoer også. Ja. Ja. For at holde det rigtig godt sted. Men du har kørt den ud herfra. Ja, det gør jeg lige, ja. Det er fint her. Husk at på hjørnet. Det kan de må vente. Ja, jeg har jo spejlerflexen. Det er jo endnu bedre. Den er jo. Dit Cooper S Grand Prix, ja. Den ligger oppe på toppen af instrumentbrættet. Ja. Ja. Det virker. Det virker sådan. Jeg tror, det er volumen af skruen ned eller sådan noget. Jeg skal se, det er jo sluk. Ja. Så lige har min telefon ind, og siger, what? Den flyver ude af ruden, ja. Ja. Så er det jo bare voldvej herop til højre. Ja. Så er det faktisk fremme. Du kan godt vejen, kan du ikke? Ja. Jeg skal sluk. Bare kør. Lad den køre, ja. Ja. Mens jeg lader bilen køre, ja. Jeg prøver lige at lave den frisk ud hen. Hvad er det, du trykker på der? Det er det ansigtsskridt. Åh ja. Det var ligesom den, hvor den skriver det i displayet. Det var en af dem der. Ja. Det er det, ja. Jo, den der op. Ja. Den er på nu. Ja. Ha ha ha!
jeg bare vente den om, og så køre til motorvejen. Ja. Ja. Men jeg kan også, vi kan også komme tilbage på motorvejen af. Jamen, vi må lade dig gå en halv time. Ja, ja, så gør vi det. Vi har haft over en halv time. Det er bare nyt, det er så meget, som vi glemte tiden nærmest. Der er jo ikke så meget sup tilbage. Ja. Vi bruger det hele. Fortsæt af rute 409,5 km. Kan du også lige køle lidt af? Og ja, det var det, jeg tænkte. Ja. Og den har også gjort det godt. Den er virkelig spændende, den der kompressor der, må man sige. Ja, den har hoppet rundt for os. Ja. Og danset for os. Og Celica, gammel Celica fra 80'erne af, den er sgu meget fin også. En lidt anden hyggebil. Ja. Ja. Oh my, det var min skyld. Det gør jeg gerne. Ej, det var fantastisk det her. Godt du ikke tåler med, undskyld jeg siger det. Jeg vil se, vi lige også nytte det, men det jeg har virkelig nytte det i hvert fald. Det er jo det der med, når du også har mulighed for at køre og sådan, så er det jo bare ekstra sjovt, du. Ja, netop. Men jeg skal nok give dine feedbacks på det med i testen, med hvad du også synes om den og sådan, du. Ja. Jeg synes, den er meget sjov. Men jeg synes, at den standard Cooper er altså også... Altså, det er ikke sådan, hvor det virker, wow, hvor der er anderledes og sådan. Altså, det er bare den større, stærke udgave og sådan. Det er en kvicklig eller noget. Ja. Og det var mig, den du havde undskyld. Den jammer jeg for det. Mm. Fuck det, det var mig, der var blevet distraheret. Midt i en fed bil. Det troede jeg havde lagt damer. Det havde jeg åbenbart ikke. De der skuter der, ja. Det var en nallert. Nallert, ja. Det var en gammel nallert. Destinationen er til venstre. Ja. Gammel alder, der er åbenbart vigtigere end den her bil. Det er jo lige et kort øjeblik. Men det skal du ikke sige anmeldelse. Det skal jeg selvfølgelig ikke, ja. Men nej... om det retfærdiggør sådan det ekstra pris og sådan. Det må guderne jo kun vide, jo, men den har været sjov at køre i og sådan. Ja. Og ja, det er rigtigt. Og fed kompressorlyd og så. Det er derfor, jeg virkelig godt kan lide de her mini her. Ja. Før de gik over til turbo og så. Der er, de har altså deres egen karisma og så, når man viner der afsted er med den der Woods-kompressor her. Nemlig. Høj, se, det var så eget spejlbillede der. Åh, ja, hvor den fin. Så kan vi lige lege tri-tris og så og få ind med den her. Ja, det er derfor, du fik lov. Ja. Det ville jeg ikke have skyld på. Mm. Og med Misa Master, hvis den ikke tog vejen, så ville han have kidnappet den og sådan noget. Han holdt den til gidsel eller lidt. Han er gået hjem. Så vi fik en bil. Tak for bilen. Og han har faktisk i træerne har han dumpet der, hvor minien stod. Ja. Så vi kører bare over holdet ved siden af Passaten. Det tror jeg også. Så kunne jeg godt have kørt den inden. Fuck det. Ja. Og vi har rotter med. Ja, og vinduet er. Ja. Det er sjovt, der kun er ekspresfunktion over i dit vindue, og så ved du, at det ikke er fedt. Det plejer, hvad der er ved i førersiden. Ja, det er rigtigt. Den er lidt anderledes. Jeg tager den her. Ja, du tager den her, og du tager... Ja. Den tager du. Det tager jeg, fordi jeg skal lige vidt om i bagagerummet og hente. Jamen. Det er kæmpe bagagerum, hvor der ingen bagsæder er, om I at hente spejlerflexen her. Ja, nummerpladerne også skal jeg også hente, så det der, hvor jeg skal også om i bagagerummet og hente spejlerflexen her. Ja, det er faktisk en fast hækspoiler og så er det jo sådan, og det er bare sådan en ægte sådan kulfiber GT-agtig vinge, der sidder bagpå jo. Så selve vingen i sig selv er jo faktisk i kulfiber jo. Det kunne godt være, at selve benene også er, men... Men der er rigtigt, der er ingen bagvinduesvisker og så er det, der de sparet. En gang til.